Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Vi er hoppet i køkkenet, og for ikke så lang tid siden var jeg hoppet i køkkenet igen. Og der lavede jeg kager i mikroven, og den video virkede I ret vilde med. Noget andet I også har været ret vilde med, det er når jeg har lavet noget i forhold til TikTok. Så derfor er den her video en video i køkkenet om noget med TikTok. Der er rigtig mange madvideoer på TikTok, både usunde, nogle hacks, nogle sunde, snacks. Det hele. Så i den her video kommer jeg altså til at afprøve 5 forskellige snacks fra TikTok, som skulle være sunde, nemme, lækre. Så det glæder jeg mig til. Jeg er sulten og er egentlig bare klar til at komme i gang med at lave nogle snacks. Jeg har fundet 5 forskellige TikToks, som er sådan, det er måske ikke alle, der er gået fuldstændig viralt. Det er ikke nødvendigvis alle, man har set, men det her er nogle, jeg har set rigtig mange gange. Og rigtig gerne kunne tænke mig at prøve at lave, fordi hvem vil ikke gerne prøve at have nogle... Nu ved jeg ikke, hvorfor piller jeg mit hår. Hvem vil ikke gerne prøve nogle lækre, sunde snacks? Det vil jeg i hvert fald gerne, så det prøver jeg i dag. Den første ting, jeg vil lave, det er noget, som skal på frost, så vi kan ikke smage det lige med det samme, men vi smager det til sidst i videoen, men det er simpelthen frozen yoghurt bar. Der er lidt forskellige måder at lave det på, men jeg har fundet en video, som blev ved med at poppe op lige meget, hvor meget jeg ledte efter det, og den kan I se her. Add vanilla yogurt. Add some blueberries. Add pepitas, goji berries and chia seeds for some crunch. Put them in the freezer to set. Yum. Jeg kommer så til at gøre den på en lidt anden måde, fordi jeg har ikke sådan de der muffinsform, som hun har. Så jeg tror, at jeg bare putter det ned i sådan et en bøtte-agtig noget, for det har jeg også set, man kan. Jeg skal bare lige finde en bøtte, jeg kan putte i fryseren. Jeg har legnet nogle ingredienses op ved siden af mig, og så kigger vi lige på det, og vi kommer i gang. Så det vi skal bruge, det er noget yoghurt. Hun siger vaniljeyoghurt, så jeg har taget sådan noget, jeg tror mange bruger græsk yoghurt. Jeg tager sådan noget cremet skyr, laktosefri skyr noget. Og så er der nogle chiafrø. I kan ikke se det chiafrø, men det er chiafrø. Nogle blåbær og nogle goji-bær. Det er de samme ting, hun brugte i hvert fald. Jeg så lige videoen igen og ser, at hun også bruger græskarkernen. Så det har vi selvfølgelig også med i vores. Nogle af de her TikTok-opskrifter, der er de altså rigtig dårlige til at sige, hvor meget man skal bruge af tingene, og hvor lang tid det sådan skal behandles, tilberedes. Hun siger ikke noget om, hvor lang tid det skal i fryseren, så er sådan lidt, jeg vil bare rigtig gerne have det her overstået hurtigt, så det kan nå at fryse. Jeg tænker, at vi tager sådan en boks her, og så putter vi noget mellemlægningsfilm ned i den. Ellers så tror jeg måske, det sidder fast. Det ser sikkert meget godt ud, det her. Hun siger intet om, hvor meget yoghurt vi skal have, så der må vi jo bare, altså det er jo lige når hun bare tager måske en spiseske fra bare. De er altid så mærkelige, de her skyer, de skal altid sådan lige røres til, for de er altid sådan lidt vandet på overfladen. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der er mega uheldigt. Jamen så prøver vi bare at putte, wow, noget yoghurt op. Jeg ved ikke, hvor tykt det her lag skal være, om det ikke må være for tykt, eller om det heller ikke må være for tyndt. Smager lige yoghurten. Den smager helt fint, når den er i hvert fald bare almindelig kold. Nu må jeg synes, at den er frossen. Jeg ved ikke, om det her det er nok blåbær. Det gør, at vi skal have nogle flere. Jeg prøver bare lige at dytte dem lidt rundt omkring. Der skal jo også alle mulige andre lækre goodies i. Så det er meget fint ud. Så tager vi lidt chiafrø. Okay, der var jo rigtig mange chiafrø. Det var måske ikke lige så godt. Okay, der er rigtig, rigtig, rigtig mange chiafrø. Ups. Det ligner, der er birkes på eller sådan noget. Whatever. Vi putter græskarkerner på også. Hendes er sikkert usaltet, men det har vi ikke i this household. Og sidst men ikke mindst. Goji-bær. Det er en meget flot sådan farvekombination, at der både er blå og rød og grøn. Jeg er meget tilfreds med, hvordan det ser ud. I får lige lov til at se det, før jeg putter den i fryseren, og så er det videre til næste ting. Se nu lige her engang. Det ser da kun smukt ud. Jeg tror, jeg finder et låg til den her, og så er det bare i fryseren, og så må vi se, hvornår den er klar. Her aner det ikke. Den næste ting, vi laver, er noget, jeg er sådan lidt skeptisk omkring, og ikke helt er sikker på, om jeg forstår eller kan lide, men det er simpelthen cookie dough, men ikke noget, man laver til cookie, simpelthen bare raw cookie dough. Så den video kan I lige se her. Can become pizza, you my friend can become cookie dough. First you gotta rinse your beans. Beans in a blender, 1/4 cup of peanut butter, 2 teaspoons of vanilla, 3 tablespoons of almond flour if we're going gluten-free, and 2 tablespoons of Aunt Jemima. Oh, and a little bit of salt by action. Now pop it on your blender because it's party time. Wow, I kind of want to do a face plant. Now the last thing we have to do is add some chocolate chips. Ghirardelli, of course. Once they're all mixed in, dive in. Oh, baby! Woo! This is solid stuff, you guys. Så vi kunne se, at den simpelthen er lavet på kikærter, og det undrer mig sådan en lille smule, hvordan det kan komme til at være lækkert. Jeg har prøvet at lave en tærtedej på et tidspunkt med kikærter, og den synes jeg ikke var det lækreste i verden, for man kunne godt smage det der kikærter nu, så jeg føler sådan lidt, hvordan kan man lave en cookie dough på kikærter? Og så er den måske heller ikke den sundeste. Der skal en del sådan ahornsirup i, og der skal stadig noget mel og nogle chokoladestykker i, men jeg er sikker på, at det stadig er sundere, end at man bruger en masse sukker og sådan noget, og smør også for den sags skyld. Så jeg er meget spændt på det, og jeg ved
ikke helt, jeg tror det er meget amerikansk, at man sådan spiser raw cookie dough. Det er jo heller ikke, fordi vi laver så mange sådan den slags cookies. Det er jo meget amerikanske cookies. Så er jeg meget sådan spændt på, hvordan det her bliver, og ja, tænker vi egentlig bare skal komme i gang. Det her, det er simpelthen ingredienserne. Hun siger dog i videoen, hvis man vil have den glutenfri, kan man lave den med mandel, mel, ikke mælk, mel. Men det behøver jeg altså ikke, fordi at jeg kan godt tåle gluten, så det bliver simpelthen med de her ting, vi skal prøve at lave cookie dough. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan det skal blive. Jeg tror lige, jeg skal have fundet en blender. Det første, man gør, det er, at man tager sine kikærter, og så skal de lige skylles og hældes væske fra, så det får jeg lige gjort. Fun fact, det er den her blender, jeg bruger, som står her. Den er ikke brugt siden Niklas, han blendede McDonald's mad og lavede det til is. Så jeg håber, at den ikke har for mange rester, og det sidder ikke, fordi det er klamt. Jeg skal lige sige herude. Når det er det, der skete, jeg blev forskrækket, så er kikærterne kommet heroppe i. Nu er det begynder at blive lidt tricky for mig, fordi vi skal bruge peanut butter. Jeg tror, hun siger en fjerdedel kop peanut butter, og en kop er jo amerikansk for en eller anden målestok. Jeg har fundet en kop peanut butter, det vejer 250 gram, men en fjerdedel kop, det er vel så 250 divideret i 4, vil det ikke være det? Og det er 62 gram peanut butter. Jeg har fået peanut butter i en kop. Jeg rykker lige på jer, så I kan se ordentligt, hvad jeg laver. Sådan der, tror jeg. Er det bedre? Godt. Det er måske lidt for meget peanut butter, jeg har taget. Better safe than sorry. Peanut butter er jo selvfølgelig ikke det sundeste at få for store mængder af. Det er vel sikkert sundere end smør og sådan noget. Det næste, vi skal have, er 2 teskeer vanilje. Det må være sådan noget, hun putter sådan noget flydende vanilje i. Så jeg tænker, naturlig vaniljearoma må gøre det. Ja, jeg var idiot og skulle lige smage teskeer af det. Det skal man ikke gøre. Så siger hun 3 spiseske mandel mel, hvis man går glutenfri, men det må så være 3 spiseske hvidmel. Så det er det, vi gør. 1, 2, 4, 3. Godt. Så skal vi også have hele 2 spiseskeer af ahornsirup. Jeg tror faktisk, hun siger et eller andet Aunt Jemima, det ved jeg ikke, hvad er. Så jeg prøvede at se, om jeg kunne finde en på YouTube, der ligesom har prøvet at lave det her, og hun brugt ahornsirup. Wow, det er tykt. Wow, det ser også mega lækkert ud, sådan noget ahornsirup her. Vi skal også have et lille pinch of salt, bare en lille bitte smule, så jeg putter bare det i. For meget. Og så skal det faktisk bare blendes. Nu prøver vi, venner. Det virker lidt som om, at jeg måske har en dårlig blender. Der sker ikke en skid. Den vil ikke noget. Vi prøver lige at tage stikket ud, fordi man må aldrig putte noget ned i en blender, mens den er tændt. Det er som om, der ikke er nok væske her i, til den sådan kan klare det. Men jeg må jo ikke putte mere i af noget som helst. I hvert fald note, hvis man gerne vil prøve at lave det her. Sørg for, at du har en ordentlig blender. Jeg tror, vi skal i gang i stavblenderen, fordi det her, det dur simpelthen. Wow, jeg tager den lige. Det er posten, det slukker lige fri. Hej. I mit næste liv vil jeg altså have en blender, der fungerer ordentligt, for nu skal jeg stå og stavblende det her. Det håber jeg kan blive ordentligt, så be right back, når jeg har stavblendet. Jeg tror lidt konklusionen med det her er, at hvis man gerne vil have det meget smooth og uden kikærteklumper, så skal man have en god blender eller tålmodighed. Jeg har ikke mere tålmodighed, så sådan her ser det ud, og jeg putter lige noget chokolade på, og så prøver vi at smage det. Nu havde jeg ikke lige de der chokoladestykker på samme måde, som de har, men jeg synes stadig, det ser nogenlunde rigtigt ud, og nu tænker jeg, vi skal prøve at smage det. Jeg er lidt nervøs for, om det bare smager hummus eller et eller andet, fordi det ser altså rimelig skørt ud. Men nu prøver vi en bid, hvor der både er chokolade og det hele med. Det kan faktisk et eller andet. Ej, hvor er det skørt. Åh, så var en hel kikært. Det skal man lige være lidt på passe med. Men hvem kan spise en hel portion her? Jeg er da mættet af det allerede. Jeg vil sige, jeg er ikke helt sikker på, hvordan sådan noget her cookie dough skal smage, men umiddelbart vil jeg sige, at det er meget vellykket. Man kan godt smage. Det ikke er lige så sødt, som hvis det var kage. Men jeg kan altså ikke spise det her op. Jeg har fået nok nu allerede, så det er ikke lige, hvad jeg skal gøre med det. Det var noget af en tung omgang, det der. Jeg har brug for noget, der er lidt mere frisk nu. Så det vi skal lave er en æblekage, og I kan se videoen her. Heat up some coconut oil on low heat. Chop up some apples, any kind will do. Cook for about 5 minutes. Add some real maple syrup, lots of cinnamon, and I usually add some lemon, but I don't have one right now, so oh well. Add a sprinkle of old-fashioned oats. And enjoy. Så ja, den er lidt speciel. Til æblekagen skal vi bruge de her ingredienser. Hun bruger godt nok kokosolie. Det troede jeg havde, men det havde jeg ikke alligevel, så det må blive sesamolie. Og hun bruger grønne æbler. Jeg kunne kun finde røde æbler. Men altså, hun siger, any kind will do. Det der dog er med den her video, det er, at hun er ikke så god til lige at sige, hvor meget hun bruger hvad. Men hun siger low heat, så jeg tror bare, jeg sætter en pande i gang med lidt olie, low heat og skærer nogle æbler. Vi har en pande i gang, jeg ved ikke, hvor meget olie. Så siger hun, cut up nogle æbler. Jeg tror bare, jeg tager 2. Burde det ikke være nok? Det er lige før jeg faktisk tror, at 1 æble er nok, for jeg skal jo have andre snacks i dag også, så jeg kommer ikke til at kunne æde det hele. Så vi prøver bare med 1 æble, det må være fint. Så har vi et æble choppet op. Vi smider æblerne på i cirka 5 minutter. Vi kan lige komme med. Sådan der. Godt. Vi skal på. See you om 5 minutter. Nu tilføjer hun noget ahornsirup. Hun siger ikke, hvor meget, og jeg tror heller ikke, det skal være for meget. Gør vi bare lige sådan der, tror jeg. Det må være rigeligt. Så putter vi også lige noget cinnamon, og hun siger lots of, og jeg elsker cinnamon, så jeg kan love jer for, at der kom lots of der. Jeg tror faktisk, der kom alt for meget der. Ej, det ser ikke særlig godt ud mit, men det dufter sindssygt godt. Godt, så tager vi lidt havregryn. Og der siger hun bare sådan en lille sprinter, så det er bare lige en lille, man lige tager i hænderne, og så lige gør sådan her.
Bum, bum, bum. Jeg skal passe på, at jeg ikke brænder mig. Men se lige, hvor lækkert det her ser ud. Jeg glæder mig til at smage det. Vi har dem her. Jeg tror, at de er måske lidt for varme til at spise endnu. Men jeg har virkelig lyst til at prøve, for det dufter godt. Okay, wow. Det er faktisk ret lækkert. Wow, det kan noget. Måske hvis man ikke lige putter så meget kanel på. Det smager faktisk virkelig godt. Normalt kan jeg også godt finde på at bare lave et æble og drysse kanel på og spise det. Det her er jo så lige en upgrade. Jeg tror, at jeg spiser den her. Jeg tror, jeg spiser den her skål op. Konklusionen er, at det bliver lidt varmt i længden, så jeg kan ikke spise mere end det her. Men det er meget godt, hvis man er virkelig snacksulten, men ikke har lyst til noget, der er alt for tungt og kageagtigt. Jeg har brug for noget, der er endnu mere frisk nu end det, fordi alt det er søde og sådan noget. Man bliver sådan lidt sukkerchok-varmel. Det gør jeg i hvert fald personligt. Så nu skal jeg prøve noget, der er endnu mere surt. Og det er den her. Hvis du ikke ved, hvad Sour Patch Kids er, så er det en sur vingummi, som er meget populær i USA. Jeg tror også, man kan få det normalt i Danmark, hvis det er. Og det elsker jeg, og det tror jeg lige, det jeg har brug for nu. Så derfor har jeg snydt lidt. Jeg har frosset nogle vindruer ned på forhånd, fordi at det er bedst med frosne vindruer, og de er rimelig frosne i det. Man overhovedet se mig her. Det er et meget simpelt snack hack. Altså, det er bare vindruer, der bliver frosset. Den har jeg hørt mange gange skulle være meget vingummi lækkertagtig. Jeg har aldrig prøvet det før. Og alt, man seriøst så bare skal gøre, er, at man skal tage sådan en limefætter her, som jeg hører, den altid er godt og sådan køre hen ad en flade. Så skal man bare brænde lime juice ud over. Jeg kan ikke så godt tåle sådan noget citrusfrugt, men jeg blev nødt til at prøve det alligevel, fordi jeg elsker surt slik. Og så skulle man ellers bare lige drysse lidt lime ud over. Lime dufter jo dejligt, men nu har bare lime ud over alt. Jeg tror, de har rigeligt med lime på nu. Og så simpelt skulle det simpelthen være at lave en syrlig vingummi. Så nu prøver jeg. Jeg tror ikke, jeg er så stor fan af den der frosne vingummi ting. Det gør lidt ondt i mine tænder. Jeg kan ikke så godt lide at bide i kolde ting. Altså, det der lime gør noget godt. Jeg har smagt de der Sour Patch, og jeg elsker dem. Jeg kan godt se, det godt kan minde lidt om, men ikke helt. På en måde er det lækkert nok med de her frosne vindruer. Meget forfriskende. Så alt i alt kan jeg anbefale det. Det smager lækkert. Det er meget godt. Men jeg synes ikke helt, det smager af vingummi. 2 minutter senere, jeg har faktisk allerede spist dem op. Men et lille råd, tag noget vand bagefter og lige skyl dine tænder, fordi at syre på den måde er ikke så godt for tænderne. Den sidste ting, vi skal lave, vi skal selvfølgelig også smage på vores yoghurtbar, når de er færdige på et eller andet tidspunkt. Men hvad vi skal lave af sidste ting, det er en kage i en kop. Og det er ret meget i tråd med min sidste video, men den her skulle være sundere end dem. Om den så er bedre, det ved jeg ikke, for jeg var måske ikke så stor fan af dem sidst. Jeg finder lige opskriften her, så kan I se den engang. Det er meget simple ingredienser, vi skal bruge, og meget basic kage ingredienser, eller hvad kan man sige, minus lige havregryn. Og så putter de sådan noget sødemiddel i, så jeg bare købt noget perfekt strø. I have no clue, hvordan det syder eller noget som helst, men nu prøver vi det her. Det skal nok blive spændende. Jeg var også ikke så glad for æg i min kage sidst, men vi skal nok komme over det, vi skal nok klare det. Jeg tror, vi starter med et æg, var det ikke det, man gjorde? Der bliver simpelthen ikke vist, hvor meget sådan noget bagepulver og alt det der bliver puttet i. Jeg har næsten heller ikke noget bagepulver tilbage mere. Det ligner det bare sådan et lille, squish der. I don't know, det var sikkert for meget. Og det her sweetener, det er så sjovt det her. Skal vi bare putte sådan der i? Fint. Og så tror jeg, at det er 3 spiseske havregryn. 1, 2, 3, det ser godt ud. 2 spiseske kakao. Det skal nok komme ud over det hele, det gør det altid. 1, ja, det er bare lidt stort den ene, jeg ved ikke. Det er nogle klumpet noget. Sådan der, tror jeg. Og så er det 3 spiseske mælk. 1, 2, 3 ish. Så skal den her smukke mixture blende sammen. Det ser da nok meget lovende ud. Jeg får det hældt i en kop, og så skal det have 1 minut i mikroven. Vi har den her. Jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at den ikke lugtede lidt sjovt, og jeg er ikke helt sikker på, at den er færdigbagt, ligesom jeg heller ikke var med de andre kager. Måske jeg lige skal prøve at lige tage en lille gaffel. Nej, den er stadig meget, meget gooey i bunden. Prøv at se, den er stadig sådan helt ød. Vi giver den lige lidt mere. Vi prøver igen. Nu har jeg en lille gaffel. Det ligner, at den er mere fast nu. Jeg tror, man skulle kunne bare sådan af, hvad jeg så i videoen. Skulle man nærmest bare kunne gøre sådan her. Okay, det kunne man sådan set også bare. Ej, hvor er den mærkelig at se på. Den er da meget fin, tror jeg. Ej, hvor skørt er det blevet til en kage. Nå, det må vi smage på. Den ligner en flødebold. Jeg ved ikke lige. Vi prøver en lille bid. Ej, den smager ikke af noget som helst. Ej, den er dårlig. Jeg tror ikke, jeg har puttet nok det der søde noget i, fordi fy, den er dårlig. Den fejler helt vildt. Jamen, så har vi faktisk kun én ting tilbage, og det er vores yoghurtbar. Jeg er ikke sikker på, at de er færdige endnu, men jeg kan lige prøve at kigge. Ej, det ser faktisk ud, som om det er frosset ret meget. Lidt spøjst, men lad os bare prøve det, fordi jeg tror, den er frossen nok. Jeg ved ikke, hvad man gør, om man bare prøver at skære et stykke. Det lyder meget frossen. Vi prøver. Okay, det smager bedre, end jeg troede. Jeg var meget misroisk. Føler det, det er ligesom at spise frossen yoghurt. Så hvis man er meget glad for det, så er det jo fint nok, men nok ikke lige noget for mig. Men ja, venner, det var
simpelthen alle mine skøre 5 sunde TikTok-snacks. Hvor sunde det her, det ved jeg godt nok ikke, men det er vel lidt sundere end de sådan oprindelige ting. Nogle var klart fails, nogle overraskede, nogle var okay, men min favorit var klart æblerne. Den kan jeg sagtens finde på at prøve igen. Det var sjovt at prøve, og hvis du vil se noget lignende, enten om det er noget med TikTok, eller om det er noget med mad, endelig til, skriv en kommentar, like, whatever. I hvert fald, tusind mange tak, fordi du så med. Jeg håber, vi ses i min næste video. Endelig hop ned og tryk subscribe, så er der i hvert fald en sandsynlighed for, at du får mine videoer at se igen. I hvert fald, tak fordi du så med. Jeg håber, du kunne lide videoen. Hej hej.